Velkommen til Sommer-TV fra Lolland Falsters Lokal-TV. Her er det TVM. Og vi skal starte med at se en reportage fra Nørre Alslev Amatørteater. Vi var forleden forbi, da man spillede forestillingen Sound of Music. Så vi fik lov til at vælge, og det er jo ikke... De børn hænger ikke på træerne, så det var dejligt, at vi kunne få lov til det. Ja. Ja, og finde de bedste af de bedste. Og derefter skal vi kigge tilbage til, da man afslørede den 10. stenfigur ved Dodekalitten. Vi skal blandt andet høre kunstneren bag holde tale. Og det er præcis 10 år siden, at den sten blev sat op i kredsen. Der stod den derovre og var, det ved ikke, om jeg kan huske, nogen mente, den var skæv. Jeg har hele tiden insisteret på, at det er den ikke. Rigtig god fornøjelse. Her har jeg fundet Abedissen fra Sound of Music. Og hvad er dit borgerlige navn? Det er Bettina Boris Petersen. Hører du til her på Nørre Alslev Amatørscene, eller kommer du udefra? Jeg har været medlem af teaterscenen i amatørscenen i 33 år, så jeg er så lokal, som man overhovedet kan blive. Fantastisk. Og så har du fået den her rolle. Det er det. Det er en super, super fed rolle, og jeg var meget glad, da jeg fik tildelt den. For jeg tænkte, at jeg kunne bidrage med mit eget pust af Bettina. Helt sikkert. Var der audition for at komme med her? Ikke for hvad hedder det, Abedissen. Jeg blev udvalgt, men der har været audition for børnene. Fordi vi er jo en ret stor gruppe, hvor vi er så privilegerede, at vi kan pille skuespillere fra og ud til de forskellige stykker. Herligt. Har det været svært at få det indstuderet? Altså, jeg vil sige, jo ældre man bliver, jo sværere er det. Men man har jo gjort det i så mange år, så man kender jo de her værktøjer, man kan bruge, og man kan jo indtale det på telefonen og høre det på til og fra arbejde, og så er det jo bare at øve og øve og øve og øve og træne og træne, og så til sidst så sidder den der jo. Det skulle den jo helst. Det var i hvert fald en fin forestilling. Bliver det rart at komme hjem nu og slappe lidt af og få lidt mere hverdag igen? Altså, jeg vil sige, at nu er det mig, der har været bagemester også, og eftersom jeg er på 21. brædepanden, så vil jeg sige, så jeg glæder mig lidt til ikke at skal bage så meget, men det er jo altid, der er to sider af det, fordi at man vil jo gerne være færdig med at spille, så man kan få noget fritid, men man kommer jo også til at savne sammenholdet, og hvad skal vi nu være mandag, indtil vi starter op på noget nyt? Hvor længe har I øvet? Vi har jo øvet siden februar måned. Tillykke med det. Vi glæder os til det næste, I kommer. Tusind tak. Tillykke med succesen. Det var vel nok en flot forestilling. Tak. Og det har været fedt at være med. At være kaptajn og skulle styre de her unger, det har været noget af en kamp. Så det var godt, jeg havde min fløjte. Ej, de var ikke så slemme. Nej, de var ikke. Det var de sødeste unger, vi havde med på holdet. Og de har bare gået og hygget sig og haft det sjovt. Og man må sige, at hele holdet, inklusive børnene, er meget, meget dygtige til at synge. Ja, der er også, vi er også udpeget specielt til de forskellige roller. Og det har jo gjort, at vi har kunne levere den vare, der skulle leveres. Har I fået decideret sanginstruktion? Nej, det har vi ikke. Vi har stået for det selv. Det er endnu mere imponerende, det må jeg sige. Det ville jeg ikke have troet, fordi selvfølgelig har man stemme og kan synge, men det var præcist, og der var ikke nogen, der sang over hinanden eller noget andet. Det var virkelig imponerende. Vi har været gode til at lytte til hinanden og mærke hinanden, når vi har stået på scenen og skulle synge, ikke? Og så har vi jo haft en lydmand, der har været god til at styre vores mikrofoner. Og så kender vi jo hinanden på forhånd, ikke? Så det har bare været godt. Hvordan får du tid til alt det? Du er også med en gang imellem på Sprøjtehusteateret. Ja, men det er også knepen en gang imellem, men jeg kan jo ikke lade være. Jeg kan jo ikke lade være med at sige nej.
Så det er bare hyggeligt, og jeg er kun glad for at få lov at være med heroppe også. Men det er også rart at få lidt frihed nu, ikke? Jo, det er dejligt. Jeg glæder mig til sommeren, hvor jeg skal være sammen med familien, og vi bare skal hygge os. Skal I have lidt afslutningsfest? Ja, på et tidspunkt, men det bliver ikke i dag. Nej. Jamen held og lykke. Vi kan være, at vi ser dig på en af de andre amatørscener fremover. Det vil man ikke? Ja, måske. Ja, og tak. God sommer. Nu spiller du et af børnene, men du er jo ikke så meget barn, er du? Nej, jeg er dobbelt op af det, jeg spiller. Ja, men du ser jo meget, meget ung ud, så det, du virker vældig overbevisende som den ældste og den mest forelskede. Ja, det. Hvordan har det været? Har du været med her i mange år? Jeg tror, jeg var med i min første forestilling tilbage i 2017. Ja, og så har jeg været her siden. Ja, man bliver bidt af det, ikke? Ja, det gør man nemlig. Og der er en god stemning hernede og et godt sammenhold. Så det trækker. Hvordan er det at spille en 17-årig, når man er næsten dobbelt så gammel? Jeg er ret barnlig anlagt, så det har været nemt. Ja, så i det her tilfælde har du højden med dig. Du er ikke sådan blandt de allerstørste, men det gør jo ikke noget. Nej, og jeg tænker også, det har været en fordel at holde styr på børnene, at der var en, som havde lidt mere erfaring. Og, ja. Hvad laver du i det daglige? Jeg er skolelærer. Og så er du vant til at have med børn? Ja, det er jeg. Jeg har de små børn, indskolingsbørn, så det er nok ikke helt med vilje at tiltænke mig den rolle. Det var i hvert fald godt, men det har været sjovt. Det har været mega sjovt, ja. Og nu er det sommerferie? Nu er det sommerferie, ja. Skal du være med i noget det næste, der kommer? Det håber jeg. Det er jo ikke til at vide nu, men det tænker jeg skal. Det bliver jo noget med en jubilæumsforestilling. Og jeg ved ikke mere end det. Det håber vi. Kan du have en god sommer? Tak. Herre kaptajn vil aldrig. Vi tager kun imod ordre fra herre kaptajn. De tager kun imod ordre for os nu, og det gælder i øvrigt også kaptajn von Trapp. Hej Hitler. Hej. Du var ene musiker til den her kæmpe forestilling. Er det ikke noget af et job? Det vil jeg sige, da jeg fik stukket materialerne i hånden der i første omgang der tilbage i januar, der snor det hele godt nok noget rundt. Så jeg tænkte, det her, det bliver aldrig godt. Men det må man sige, det gjorde det. Det har været noget en opgave, men jeg synes, det lykkedes. Det lykkedes over al forventning, det må jeg sige, for man havde jo faktisk ventet et større orkester til sådan en forestilling. Ja, det kan godt lade sig gøre på et klaver. Og jeg vil sige, noget af det har jeg jo også, hvad hedder det, kogt ned, fordi det er nogle store stykker, vi har med at gøre, så der måtte lige kose lidt ned på det, og så er det gået alligevel. Kan du selv forkorte og sætte toner ned og op og sådan noget? Der har været noget arbejde i det. Jeg har siddet nogle aftener derhjemme og siddet og arbejdet på det og prøvet. Og også samarbejde med instruktøren, når vi har aftalt, hvad der skulle, og taget noget fra og noget. Så det er, fordi det er et stort stykke, som du selv nævner, så ja. Men det er godt, at det er kortet ned, for vi kender jo sangene. Vi behøver kun høre dem en gang. Så kan vi alle sammen synge med, ikke? Ja. Har du spillet med i andre forestillinger her? Jamen, det har jeg. Vi lavede jul på Vimmersvej tilbage i vinters, og sidste år, der lavede vi Vimmersvej, en dag på Vimmersvej, jeg tror. Nej, Vimmersvej hed det egentlig bare, og jeg har også spillet med til revy heroppe, og for en del år siden til nogle julestykke, så jeg har været med en del gange heroppe og kender folket, og det er super dejlige mennesker at arbejde med i den grad. Hvad er dit civile job? Jeg arbejder med højtryksrensning til daglig, kører og vasker tankstationer og vaskehaller og alt muligt med højtryksrensning. Så det er noget at break i hverdagen og sidde og spille musik her, men det er fedt, jeg elsker det. Du spiller jo godt, det kunne vi jo høre. Har du andre job end dem her? En gang til. Har du andre job andre steder end at spille til teaterforestillinger? Ja, jeg har også spillet andre steder også. Også blandt andet i Stubkøbing i Mælkebøtten, hvor jeg spiller til revyer og til hvad de ellers har af arrangementer. Og så spiller jeg til lidt fester rundt omkring, og ja, så jeg er rundt omkring med musikken. Det er fedt. Der er ikke meget tid til fritid? En gang imellem, så er det mere arbejde end det andet, men sådan er det. Jeg kan godt lide det.
Så længe du synes, det er sjovt, så er det i orden. Men du skal formentlig være med til det næste. Det er der i hvert fald blevet snakket lidt om, så, men, og det vil jeg også rigtig gerne. Det er ingen tvivl om det. Der er jo noget af det, der du har spillet før, kan vi forstå. Det bliver jo sådan lidt tilbageblik på noget af det, der har været lavet i 40 år, ikke? Ja, jo, jeg har godt lade mig fortælle, at det bliver lidt af, at vi skal lidt tilbage i gemmerne, så det er meget fint. Men det er også fint, hvis der kommer lidt nyt med, at man ikke har prøvet før. Det er altid godt med udfordringer. Det er en god ting. Jamen, du er også god til at indløse den. Tak for i dag, og for en god forestilling. Festivalen til afslutning, og jeg står her med de høje dommers afgørelse. Vi starter med tredje præmien. Denne ære har dommerne tildelt. Duoen fra Herrevindens Sangforening. Det er jer to, der har instrueret og iscenesat det her? Ja, det er det. Det er det i hvert fald. Ja. Det kunne jeg ikke have klaret uden dig. Men du kommer udefra, ikke? Jo, jeg har spillet hernede før. Jeg kommer fra Næstved af. Jeg har spillet med i Frøken Nitouche første gang for, hvad, 2-3 år siden? Ja, 3 år siden. Ja. Og har lavet lidt hernede. Ja. Det er jo fantastisk. Der kan forstå, der også fra andre amatørscener, der er nogen, der er kommet ind. Jamen, vi har fået en del fra Næstved. Og de kom faktisk, da vi opførte Nitouche, fordi at det var på grund af corona, at det blev rykket rigtig, rigtig meget. Så lige pludselig stod vi og skulle have et helt nyt hold, og så var der nogen, der kendte nogen, og nogen, der kendte nogen. Så lige pludselig havde vi faktisk en del med fra Næstved og Fensmark. Ja. Og I har også nogen fra andre her, amatørscener her i Guldborgsund Kommune? Vi har fra Sprøjtehusteateret. Og nogle af børnene har spillet med i nogle år ved Gøjlertruppen i Eskilstrup. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan lave sådan et godt samarbejde amatørscenerne imellem, for der er jo ikke nogen, der er vigtigere end andre. Nej, bestemt. Hvordan har I lavet audition for børnene? Vi satte nogle opslag op på skoler, plakaterne op, og så havde vi audition den 10. december. December, ja. Ja. Og der kom ret mange børn, faktisk. Ja. Det gjorde der. Så vi fik lov til at vælge, og det er jo ikke de børn hænger ikke på træerne, så det var dejligt, at vi fik lov til det. Ja. Ja, og finde de bedste af de bedste. Var der også nogen, der blev ked af det? Jeg tror altid, man bliver skuffet, hvis ikke man får en rolle, men Men vi vidste, at det i hvert fald, fordi drengene, det er altid de sværeste at få fat i. Men vi vidste, at de to drenge her spillede juleteater i Gøjlertruppen. Så derfor ringede vi til deres instruktør og spurgte efter telefonnummer. Og så ringede vi faktisk samme dag, den 10. december, til dem. Og så skyndte de sig op og kom til audition og kom med. Ja. Hvordan søger man rettighederne til sådan en forestilling? Det er svært. Man søger faktisk igennem det, der hedder Theatricals, et eller andet i England. Og der simpelthen skriver man frem og tilbage med dem, med hvor mange publikummer man har på forestillingerne og sådan noget, og så bliver licensprisen derefter, hvor mange publikummer man kan have. Men sådan en forestilling er jo altid dyr for lov at spille. Det må man sige. Den har kostet lidt. Ja. Forhåbentlig har den givet bare en lille smule overskud. Det håber vi. Vi har ikke gjort det op, men det håber vi. Helt sikkert. Eller også må man sige, så må man håbe, I har lidt i baghånden, så I kan dække et eventuelt lille underskud. Det tænker jeg helt klart, foreningen har. Ja. Ja. Men det er en god og besøgt forestilling, så jeg tænker ikke, at det er noget problem. Nej. Og det har været sjovt. Ja. Det er jo det vigtigste. Ja. Det har været sjovt at lave noget, som er så stort som The Sound of Music. Ikke? Ja. Det undrer mig, at I kun spiller 4 forestillinger. Nej, vi har spillet 5. Ja, 5 forestillinger. Er det ikke lidt for lidt med sådan et kæmpe arbejde? Jo, men vi har også nogle børn, som skal på sommerferie, og der er mange ender, der skal gå op. Så vi måtte vælge at sige, at det var de 5 forestillinger, eller ingenting. Ja. Mange gange er det også, altså vi har jo ikke spillet for fulde huse hver gang. Vi har spillet for mange, men vi har ikke spillet for fulde huse hver gang. Så det er også det der med, at det er sjovt, når der er så mange mennesker. Men vi har også spillet for, hvad var vi i, der var vi nogen af 40, altså 49, ikke? Så det er ligesom også det, altså interessen skal også være der hver evig eneste gang, for at man går ind og siger, så laver man måske en ekstra forestilling.
men det gør vi ikke nu. Nej, nu sker der jo også en masse ting lige i øjeblikket, som sagt, det er op til ferietiden og alt det her. Hvad har I på beding til den nye sæson? Det er ikke en ny sæson, fordi det er også i år. Vi har nemlig 40-års jubilæum her i amatørscenen, og derfor laver vi noget cabaret, små sketches og sådan noget, som vi opfører her i efteråret, hvor vi prøver at få rigtig mange af dem ind og være med på noget af det, de faktisk har lavet igennem tiden. Så de skal selvfølgelig øve lidt, men det er det, vi påregner. Det lyder spændende. Kommer du også der? Jeg ved det ikke endnu. Jeg er ikke blevet spurgt. Sorry. Der skal jo mange med, så man kan sige, det er jo ikke meget, som alle får. Så derfor håber vi jo selvfølgelig, at Frederikke kommer. Fordi hun har jo også haft mange ting her, bare de år, hun har været med. Ja. Og man skal jo, når vi er mange mennesker med, så skal man jo ikke have rigtig meget, nogen af dem. Fordi det er gamle numre, der bliver taget frem. Helt klart. Men jeg vil godt spørge dig, hvordan er det at både være på scenen og instruere? Det har været meget forvirrende. Ja, jeg måtte, hvad var det, 14 dage før premieren måtte jeg sige, nu er jeg ikke instruktør mere, nu er jeg skuespiller, for nu er jeg nødt til at koncentrere mig om det, jeg skal. Og så er det jo godt, jeg havde Uni, så hun har kunne gå ind og arbejde med det, der skulle arbejdes med så tæt på premieren, ikke? Jo. Ja. Det var ikke sådan, du virkede usikker på nogen måde. Det er slet ikke det, men det er jo et stort, stort job at være instruktør. Og når man så har en hovedrolle også, jeg synes, det må være svært for egentlig. Det har til at starte med, synes jeg, det var hårdt og svært. Ja. Men nu her i spilleperioden har det ikke været noget problem, for vi har nogle sindssygt dygtige skuespillere, som kan deres ting og ved, hvad de skal. Og et stort scene-set op, både med dem bag scenen og lyd og lys, og folk ved, hvad de skal, og så er det trygt og rart. Jeg synes, vi har stået meget sammen i det hele, altså også aktørerne. Mm. De har, altså bare her, hvor vi havde aflysning af nogle børn, der var syge, og en, som så slet ikke er med her i sidste weekend, hvor vi spiller. Altså andre børn, der går ind og tager deres replikker fra i fredags, får de det at vide. Og går ind, og de kan bare de replikker. Mm. Og man lige omskriver lidt på manuskriptet, og så kan de det bare. Ja. Det er jo det fantastiske ved børn. De lærer 4 gange så hurtigt som nogle af os andre. Ja, det gør de virkelig. Det er vildt. Vi vil bare herfra sige tillykke med en meget, meget velspillet og god forestilling. Det er dybt imponerende. Jeg synes, det er en kæmpe opgave at give sig til. Men I har klaret det godt, og vi ser frem til, at I laver noget mere. Så kom nu og sig til os, når I laver noget, så kommer vi og filmer. Det skal vi nok. Dejligt. Tak for i dag. Ja, selv tak. Ja, hjertelig velkommen til afsløring af den 10. skulptur her ved Dodekalitten. Jeg kan oplyse jer om, at der vil være tørvejr, mens vi er her. Og det er dejligt at se så mange mennesker herude. Og hvis I tror, I er det eneste, der er optaget af Dodekalitten, så kan jeg fortælle jer, at sidste år var der 83.000 gæster. Så det er et sted, hvor der kommer rigtig mange mennesker fra indland og udland, og det er vi rigtig glade for. Området har på en måde, det er blevet sin natur for Lolland. Det, i denne digitale tid, ja, så er det det, der søges mest på Visit Lolland Falsters
hjemmeside. Så det er fantastisk, at det her område er blevet så populært, at der kommer så mange forbi og nyder denne her fantastiske udsigt. Desværre var vejret jo ikke som i går, hvor vi pakkede stenen ind. Det var jo helt unikt, men anyway, vi er klar til at fejre den næste skulptur, som Thomas har gjort færdig. Og måske har nogen af jer allerede været her et stykke tid og hørt Wayne Siegels musik. Wayne står lige dernede. Wayne, kunne du ikke lige... Ja, og i dag uden lyd. Men dagens program er sådan, at vi begynder med nogle sange af Rainbow Gospel. Derefter har vi en fælles sang. Jeg håber, I har fået fat i sådan en. Og så vil Peter Engberg Jensen holde talen og afsløre stenen. Og han har også lovet at give den navn, så det er vi meget spændt på. Og derefter synger vi Midsommervisen, og så har vi igen nogle sange af Rainbow Gospel. Hjertelig velkommen her til Dodekalitten. Og det er en meget, meget stor ære at få lov at synge for alle jer på det her smukke, smukke sted. Og noget af det, der er fantastisk ved det her sted, det er, at det er helt forunderligt, uanset hvordan vejret er. Og hver gang jeg er her, så bliver jeg helt bjergtaget af, at vi har sådan et smukt sted, som vi kan være stolte af, og at så mange finder frem til det. Så det vil vi glæde os over at være med til at få lov til at gøre til en fantastisk eftermiddag i dag, inden det bliver regnvejr. Going up yonder. Thank you.
Så vil jeg gerne give ordet til Peter Engberg Jensen. Værsgo. Ja, tusind tak for det. Jeg vil først sige tak, fordi jeg har fået lov til at afsløre den 10. sten her på dodekalitten. Det er jeg meget beæret over, og jeg er også rigtig ydmyg. Af mange grunde, men ikke mindst fordi det er et helt fantastisk kunstværk. Jeg har fulgt dodekalitten step by step, eller måske sten for sten, igennem de sidste 10 år. Dengang den første sten blev transporteret, og det ved jeg ikke om, hvor mange af jer, der kan huske, transporteret hele vejen fra Lolland til København og udstillet som reklame både for Lolland Falster og for projektet nede ved Søpavillonen. Og jeg har lige hørt fra Torben, at det blev lidt dyrere end forventet, fordi man regnede jo bare med, at man skulle køre den her sten til København, stille den op og så køre den tilbage igen. Man havde ikke rigtig regnet med, at der var en lang række elektriske ledninger på turen derind, som så skulle tages ned og sættes op igen. Så jeg ved ikke, hvad det kom til at koste ekstra, Torben, men det blev i hvert fald dyrt. Det var første gang, jeg var opmærksom på den. Også ved at komme her til Kragenæs løbende i hele processen og se den og se udviklingen af dodekalitten, fordi det er jo også en udviklingshistorie, kan man sige. Og sidst, men ikke mindst, ved at kigge ind til højre. Hver gang jeg kommer kørende fra Nysted og rammer Herreslev og kigger ind til Thomas for at se, hvor langt er han nu kommet. Jeg vil sige, det er nemmere, når jeg kommer fra Nysted. Hvis jeg kommer fra Saxkøbing, så skal jeg jo vende mig hele vejen rundt for at se, hvor langt det er sket. Men jeg følger med, og jeg har også fulgt med i den sten, som er heroppe. Da den første skulptur, Baldur, kom til København og blev udlånt, det var præcis den 21. juni, altså for 13 år siden, og det er jo præcis den dag, hvis nok, hvor dagen er længst, blev udlånt til København og udstillet ved Søpavillonen, så var det vel sådan dokumentation for, at det her projekt ikke var helt fatamorgana, men at man kunne se, hvad idé og planerne var. Men der var nok en vis skepsis. Fordi hvis man nu lige tænker sig at få den idé at stille 12 sten op på hver 25-40 tons. De skulle udformes som hvert sit kunstværk eller skulptur på en bar mark i Kragenæs, hvor man ikke kan parkere, binde det sammen med musik og en historie om lolerne, der kom et eller andet sted nede fra Sydeuropa eller sydligere, uden at have en krone på lommen eller finansiering, og i øvrigt uden senere at få indtægter, der kunne finansiere noget af det. Hvis man sådan lige tænker på det, så vil man sige, at det er tæt på galemandsværk eller fuldstændig utopi. Nu er det lykkedes. Jeg tror, ingen længere er i tvivl om, at dodekalitten bliver færdig. Selvom man næsten ønsker, at det fortsætter, det kan jeg i hvert fald, så man fortsat kan følge en fantastisk proces. Jeg ved, Thomas har en anden holdning til det, men ja, vi er nogen, der synes, at processen i sig selv er en rigtig, rigtig flot ting. For dodekalitten er et kunstværk, der som al god kunst er mere end blot selve skulpturerne. Det er stenene og skulpturerne, det er musikken, det er naturen, det er fortællingen om lolerne, men det er også udviklingshistorien. Ildsjælene, den lokale forankring, venneforeningen, en lang periodes tilblivelse og dokumentation af det hele med Bibis billeder. I dag kommer der op mod, vi hørte lige 83.000 sidste år, jeg tror under coronaen, der var vi over 100.000, op mod 100.000 mennesker for at se dodekalitten hvert år. For at se og opleve stedet, for at blive gift, nogen for at se det sidste gang, og for at spille musik. Vi har også haft Minds of 99, mange forskellige ting. Jeg synes, at det er simpelthen enestående. Og jeg synes, at vi skal hylde alle de mennesker, der omkring dodekalitten har gjort det her muligt. Alle de ildsjæle. Skulle vi ikke sige tak til dem og give dem et klap?
Det er jo blevet et værk, Dodekalitten er blevet et værk at rejse for, og værd at rejse for. Så jeg vil samtidig ønske, at andre kunstprojekter på Lolland Falster får lige så mange hjælpere og ildsjæle, der kan få det til at lykkes. Vi har nede i Stubkøbing for tiden, der arbejdes der med den verdenskendte kunstner Davo, som er i gang med noget nede i siloen. Og der arbejdes også med Art Barns på Lolland Falster, hvor man vil få international kunst i lader de store herregårde hernede. Så det er to kunstprojekter. Jeg vil sige, at tænk, hvis det kunne blive sådan, at Lolland Falster bliver kendt for kunst, ligesom for fødevarer, grøn energi og så meget andet. Det vil være et håb for fremtiden. Se, nu er vi jo kommet dertil, hvor jeg ikke skal holde på jer længere, og hvor vi skal til at afsløre. Og i dag er det den 10. sten. Jeg har lige fået navnet af Thomas, men jeg har jo set den længe, fordi den har stået nede i Herritslev og kigget ud over landskabet. Se, navnet er, og det har jeg her i lommen, og det er skrevet med lydskrift, fordi det er sådan lidt... lidt svære bogstaver, hvis man ser bogstaverne, men med lydskrift, der hedder den 10. sten Henier. Og Thomas, du har gjort det igen. Frembragt med hårdt arbejde og kunstnergen og talent, endnu et værk i rækken af de 12 sten, som udgør Dodekalitten. Det er imponerende, som du sådan bruger en stor del af dit liv til utrætteligt og hårdt arbejde for dette kunstværk. Tak for det. Tillykke med stenen, den 10. skulptur. Og til sidst jo også tillykke til Dodekalitten, der endnu er blevet tættere på at blive fuldstændig færdiggjort. Men skulle vi ikke også lige give Thomas en hånd for den helt utrættelige... Og nu er jeg kommet til det, som jeg er allermest nervøs for. Jeg ved, at der er nogen, der er blevet såret under projektet med at rive den der ned. Men vi vil gå ned og så hive den løs lige om 2 sekunder. Tak. Thomas, han vil lige komme og fortælle lidt om stenen og baggrunden for barnets navn. Først vil jeg lige sige tak for de flotte ord. Virker det? Ja, er det her, det er fint. Det synes jeg, der var lidt rundhyl før. Ja. Tak til de foregående taler for de flotte ord og den fine afsløring, og fordi I gider komme. Jeg lod at fortælle lidt om den her sten. Vi har mange 10-års jubilæer for tiden. Venneforeningen har lige haft 10-års jubilæum, og det er præcis 10 år siden, at den sten blev sat op i kredsen. Der stod den derovre, og var, det ved jeg ikke, om jeg kan huske, nogen mente, den var skæv. Jeg har hele tiden insisteret på, at det er den ikke. Ja, okay, ja. Ja. Er det bedre, det her? Det tror jeg, det er. Ja. Men det er en sten, vi hentede på et tidspunkt, hvor vi havde en opfattelse af, at stenene skulle være 6 meter høje,
Og den første sten, det var jo Baldur og Lodir, som endte med at blive 7 meter. De skulle så have været de største. Men da vi så kom derop for at hente sten, så viste sig, at de næste sten, de var mellem 8 og 9 meter. Og jeg er sådan en natur, jeg kan ikke lide at begrænse. Så i stedet for at have en cirkel på 28 meter, så er vi kommet op på 40 meter. Og vi har så taget 2 sten hjem, som I kan se, og de er fra samme stenbrud op fra Bohuslen. Det vil sige, at der mangler 2 røde sten endnu, desværre, fordi det er dem, vi har flest af. Kan man synes, det er lidt kedeligt, men det kan være, at vi blander bolterne lidt, når vi er færdige, sådan, så de kommer til at stå rigtigt. Jeg har en idé om, at den sorte eller den grå lavikit der, den skal nok længere ned, og sådan så at det nivellerer lidt. Men ja, egentlig har jeg jo ikke så meget at sige. Jeg håber jo, at I ser stenen og danner jeres egne billeder, jeres egne idéer om den. Tak fordi I kom. Nu er det tid til, vi skal synge fællessang. Og er der nogen, der mangler en tekst? Så skal I enten... Hvor får man en tekst hen? Ellers så rykker man bare hen ved siden af et flinkt menneske, der allerede har en tekst. Fordi fællessang, det er nu sjovest, når man så alle sammen kan være med. Vi skal synge, vi elsker vort land. På den oprindelige melodi. Vi elsker vort land, når den sinede jul tænder stjernen i træet med glans i hvert øje. Når Sankte Hans, den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glæde. Men den skønneste krans bliver dog din, Sankte Hans. Den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glæde. Vi elsker vort land, men ved midsommer mest, når hver sky over marken velsigner. Når er blomster er flest, og når kvæget i spænd giver rigelig skabe til flittige hænder. Når ikke vi pløjer vindes for hjerterne alle.
som har prøvet at valse den rette fyrstinde. På hans eventyrslot kan hver kvinde, hver mand et eksempel for livet i kærlighed finde. Lad tiderne ældes med farverne blegne, et minde vi vil dog i hjertet os tegne. Fra savnrige snore går en glans over jord. Det er ganske at vide under landets fortryllende enge. Fra savnrige nord går en glans over jord. Det er ganske at vide under landets fortryllende enge. Nu har vi lige hørt den her smukke tale om at kunne rejse sådan et fantastisk mesterværk, som jeg synes, det her er. Og det er noget, I har gjort sammen. Den her sang, vi vil synge, den handler lige præcis om det med at gøre tingene sammen. Den handler om, at sammen kan vi rejse os, sammen kan vi falde. Men når vi hjælpes ad, så kan vi godt klare det hele. Og det må man sige, at det her i den grad er et symbol på. Together. Thank you.
afraid of. Should be afraid of. Good. Man må godt synge med på I'm doing good. Det er helt let at sige I'm doing good. I'm doing good. Sidste gang I'm doing good. Så vil vi gerne have lov at synge vores sidste sang. Og den hedder Now I'm On My Way. Den må være til Thomas. Nu skal han lave en sten mere. Nu skal han lige lov at nyde det. Han ved det slet ikke. Vi kan jo alle sammen lige give ham en klap på skulderen, når I går og sige. Det skal nok gå. Now I'm on my way.
Og sidste mand i orkestret, han er til låns i dag. Ole, der plejer at spille trommer, han er nærmest blevet taget til kumpen. Heller hører heavy metal. Men han har sendt sit gamle elev på trommer. Gustav Fredensborg. Så skal I tilhøre de her fantastiske korsanger. De første, jeg gerne vil præsentere, spredt rundt om mig her på scenen. Rainbow Soprano! My friend! Kom, soprana! With my friend! Og lige ved siden af, alt og vink lige, så vi kan se, hvor I er. Wow! Er I klar, alder? Så skal den have en over nakken. Vi kører nu! Rainbows alder kører! Jamen, tusind tak til Rainbow Gospel. Selv jeg kunne holde varmen. Det var fantastisk. Og Wayne Siegel, som jo er vores komponist, han sætter nu musikken til her i det her 12-kanals højtalersystem. Så kan man lige høre noget af den musik, der lyder herude, hvis man er her på et mere stille tidspunkt. Der er... Som sagt kommer der lyd ud, forskellige lyd ud af alle 12 højtalere. Tak til Peter Engberg for at have afsløret den 10. sten. Tak til Thomas. Og tak til Wayne Siegel. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne takke Venneforeningen, der jo hver gang møder op og giver den op med. I skal huske på, at det her projekt, det er der rigtig mange, der har været med til at realisere. Og det oplever man, når jeg, som jeg er med i bestyrelsen og så videre, der er så fantastisk mange, der skubber på. Der er folk, der er medlem af Venneforeningen, der er folk, der køber folkeaktier, så vi kan få den 12. sten op. Tusind tak for alle jer, der er kommet i dag, og tak fordi I støtter projektet.
Det vil blive stående her i flere tusind år. Og som Peter Engberg siger, om lidt kommer der masser af kunsthistorikere, som vil skrive om, hvorfor ser den sådan ud, og hvorfor ser den sådan ud. Det er et projekt for fremtiden. Tak fordi I kom. Så er denne sommerudsendelse slut her fra TVM. Vi er tilbage igen på mandag kl. 22 med mere lokalstof fra Lolland og Falster. Tak for nu og på gensyn.